Yes, så er de første fire hytter op, og der skal jo stadigvæk fire naturhytter mere op, plus en teknikhytte. Men det kan man komme ned og se i dag. Husk nu, at der er rejsegilde kl. 15 med pølsevogn og det hele her på Høje Kro i dag. Ja, så er vi klar herude af Vejlevej, hvor man er klar til at skal have de næste fire hytter op, plus den ene teknikrum. Så der er gang i den hernede hele dagen, så kig ned.